Jeg vil gerne have lov at sige noget. Ja. Michael har lavet den her kage til Buddha. Nej, svigersøn. Han er mur! Han er mur! Det er løgn. Har du lavet den? Tak, Michael. Har du lavet den? Har du ikke nu, vel? Nej, det er jo. Har det jo. Nej, Michael. Kom så, det lige! Og der er kage til alle. Hvad så? Hvad er det, spise? Kom så, det lige! Hvad nu? Hvordan kan du ikke til at skrive rundt på?